Klar til optagelse. Og action! Hej og velkommen til denne første video i serien om Buster Media Akademis workshop Motion Comic, den levende tegneserie. Instruktionsvideoerne skal fungere som et hjælperedskab til dig som lærer, hvis din klasse skal deltage i denne workshop. Billeder, lyd og ord er de centrale elementer, når eleverne skal skabe deres egen motion comic. Motion comic er en selvstændig udtryksform, der arbejder med virkemidler fra både tegneserien og animationsfilmen. Motion comic anvender tegneseriens sprog med brug af talebobler og stillbilleder, og animationsfilmens sprog ved brug af lyd og bevægelse. Motion comic har derfor sit helt eget udtryk, som dine elever nok ikke kender i forvejen. I disse instruktionsvideoer har vi linket til nogle professionelt producerede motion comics. De motion comics, der blev produceret i løbet af denne workshop, bliver ikke helt så teknisk avancerede. I instruktionsvideoerne linker vi også til nogle af de motion comics, der tidligere er blevet produceret i denne Buster workshop. Workshoppen vil kunne udføres med enkle programmer, som eleverne let kan blive fortrolige med, hvis de ikke allerede er det. Forløbet består af en elevforberedelse, som kan udføres som hjemmearbejde eller på klassen. Alt materialet til elevforberedelsen kan findes på computerklassen.dk. Herefter er der en elevworkshop, hvor Busters undervisere kommer ud til klasserne og hjælper eleverne til at udforme deres egne motion comics. Busters workshop afholdere skal bruge 1. En computer med internetadgang, og et smartboard eller en projektor med lærred og højttalere. For at se hvilken software eleverne skal bruge, kig på computerklassen.dk. Informationen findes under fanebladet Software i sidekolonnen. I disse instruktionsvideoer vil jeg demonstrere processen i Windows 7 med programmet Bolide Slideshow Creator. Andre programmer vil fungere anderledes. I den næste video kigger vi nærmere på vores hjemmeside computerklassen.dk, hvor I kan finde alle materialer og elevark, som I skal bruge til at forberede jer til denne workshop. I de efterfølgende videoer viser vi, hvordan selve workshoppen kommer til at forløbe. Og action!